Hvad så? Skal der handles? Wow! Coke, speed, piller, hash. Jeg giver dem de 45. Du giver dem de 45, sagde jeg! Jeg skal sige, hvad jeg kan gøre. Hvis du skaffer dopen til i morgen, så henter jeg den her. Skal vi snakke, eller hvad? Det giver mig 50.000. Det fandt er det, mand! Fordi politiet fik mig i går. Jeg vidste det, men 200 gram, ja. Men du spiller mig 180, ja. En chance til, Frank. En chance til. 2 timer skal lægge 230.000 på bordet. Frank, du spiller mig 230.000. Hvad er der nu, gammel? Fuck! Hvad laver du for tiden? Hvor finder du arbejde? Er du sulten? Har du nogen penge?